okay, så vi er så 8 minutter inde i videoen, og det er lige gået op for mig, at jeg har lidt ulig lagt chancen. Hvad foregår der? Det er lige gået op for mig. Jeg har siddet og optaget 8 minutter. Oh my fucking god! Hvad fanden har jeg lavet? Velkommen til en video, der skal expose. Desværre, hvor dårligt Danmark er til fodbold. Vi skal expose, hvor dårligt Danmark er til fodbold i dag. Har du, ligesom jeg, også en lille penge? Så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på fifacoin.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Fordi ja, mine damer og herrer, i dag skal vi lave noget draft, som I kan se på skærmen. Og konceptet i dag er meget simpelt. Jeg må kun vælge hold, der er gået videre fra deres gruppe til VM. Og bare lige for en god undskyld, mine damer og herrer, så har vi de... fuck, hvor mange hold er det? Og mine damer og herrer, de 16 hold, der gik videre, bare lige for en god undskyld, det er de følgende hold. Det er Holland, USA, Argentina, Australien, Japan, Kroatien, Brasilien, Sydkorea, England, Senegal, Frankrig, Polen, Marokko, Spanien, Portugal og Schweiz. Og det var de 16 hold. Så ja, lad os bare komme direkte i gang. Og vi starter ud med at vælge formation, og jeg kan huske, at den her 5-1-2-2 var pisse OP på et eller andet tidspunkt. Skulle man tage den? Ja, fuck it, lad os gøre det. Og vi starter ud med, Johan Cruyff, World Cup icon Johan Cruyff. Og igen har vi det problem. Brother, han er center forward. Og så har han noget kemi. Hvad foregår der? EA, fix det her. Seriøst. Jeg er for spæt. Here we go. En Frenkie de Jong World Cup. Jeg ved ikke, fine til succes. De laver fucking 40 promos med World Cup. Jeg aner ikke, hvad de hedder længere. Og Marquise også. Oh my days, det kort ser også sindssygt ud. Jeg tror, jeg vælger at gå med Frenkie de Jong. Aaron Moy. Brother, my guy spiller stadig fodbold. Jeg troede, han var sådan 40 år, Aaron Moy. Han er engang særlig gammel. Han er sådan 2 år yngre, nu Pinji eller sådan noget, altså. Men ja, det ser ikke sådan spor godt ud indtil videre holdet. Vi hopper videre til centerbacken. Og dumb freeze. Men Cordoba ser også god ud. De ser begge to rigtig gode ud, faktisk. Men jeg tror, vi vælger at gå med Cordoba. Og så har vi altså højre wingbacken tilbage. Og vi får en Sabrota. Kunne være decent her, faktisk. Italiener også. Så linker lidt op med noget Spinazzola og så videre. Det er vel bare ham, vi tager. Og så mangler vi sådan set bare en Keeps for at fuldende startelveren. Og det bliver... fuck. Danny Ward. Nej tak. Altså ærligt, hvem vælger man her? Ingen af dem er jo gode. Jeg håber på, at vi får noget bedre herude på bænken, så i stedet... Nej, det var ikke meget bedre. Shit. Okay, here we go. Nu snakker vi. Ricardo Carvalho. Han ser virkelig fornuftig ud. Der er også en Nakatomo ud på venstre bakken. Kunne virkelig også være noget. Hvilken klub spiller han for? Altså, hvad er det her? Nå, det er bare Japan. De har bare ikke noget logo. Okay, jeg tror, vi tager en Ricardo Carvalho. Hans kort ser bare lidt bistået. Vi får faktisk en menneskemi, som smider ind. Okay, plus 4 kemi. Fordi han ligger op. Vi har selvfølgelig lige en der Stuart Dallas deroppe. Jeg tror, vi tager ham her, Nakata. Okay, så vi er så 8 minutter inde i videoen. Og det er lige gået op for mig, at jeg har lidt ulig lagt chancen. Konceptet i dag er meget simpelt. Jeg må kun vælge hold, der er gået videre fra deres gruppe til VM. Jeg har literally ikke lavet chancen. Jeg ved ikke, jeg var så hype på den der. Jeg var så hype på den der Johan Cruyff. Det er lige gået op for mig. Jeg har siddet og optaget 8 minutter. Og lige pludselig, out of nowhere. Jeg sad der bare sådan lidt. Hvad var det egentlig pointen med det her? Oh my fucking god. Hvad fanden har jeg lavet? Hvad fanden har jeg lavet? Handlingen af min spil er ikke engang gået videre. Fuck it. Det bliver videoen der, boys. Hold kæft, hvor er det sygt, det der. Fuck it, nu lader jeg bare draften færdig, som jeg har gjort det anyways. Vi har 5 spillere tilbage. Lad os bare få det overstået. Ja, så det her bliver nok det bedste, jeg kan gøre. 86 rating og 21, hold on. Skal vi bare gøre det. Ja, det er godt. Fornuftigt spil, det her. Og kom ud på kanten. Ja, tak. My guy flækker den der over. Ligger til nope. Ture, som okay, ikke rigtig får hovedet på. Jo, ved du hvad? Kom, den kommer sgu lige igennem. Og vi mangler en spilmulighed, den kommer der. Gud, han løber så faktisk bare lige igennem. Og skyder forbi på frit mål. Jeg satser alt for meget der. Dumt. Jeg satser hele butikken. Hvad fanden har jeg gang i? Se, det kan gå hen og blive meget, meget pinligt det her. Lad os lige sørge for, at vi i det mindste bare ikke taber 5-0. Det er det mindste, jeg forventer her.
Okay, okay, han er løbet. Okay, det var så Brozovic, der fik den i stedet. Men vi har ham her i stedet for. Spinazzola, come on, we back in it, boys. Du har læst i går, sæt dig på den. Og hvem har vi der? Oh my god, vi har Brolin. Han rykkede keeps. Og vi scorer lige. Vi scorede ikke. Vi scorede ikke. Brother, der var frit mål. Der var frit mål. For det første, han rykkede keeps. Det var fair play, det får han lige. Får han lige respekt for. Hvilket jeg ikke burde, fordi fuck, han har bolden. Hvad laver jeg? Hvorfor ligger jeg i controlleren og klapper jeg ham? Hvad har jeg gang i? Brother, hvis han går ned og scorer nu. Der var så også frit mål bagefter. Jeg skulle bare have sparket den ind. Jeg ved ikke, hvordan hans keeps nåede tilbage der. Okay, bro. Jeg kan ikke tage bolden fra Pelé. Det er jo sådan en cheat code. Det er jo sådan en cheat code. Han skal ikke bolden til Pelé, og så gør han sådan her. Og så sparker han den ind. Oh, fuck. Der var faktisk læst, han var spillet tilbage. Der... Bro, jeg har læst alt, han ved. Jeg har læst alt, han ved med Pelé. Og så ser vi ham. Hvad lavede han? Jeg gjorde sådan her. Jeg trak stikket tilbage, og han løb ud af bolden. Oh, han giver os bolden. Og vi kommer med Nakata. Og han skibs her den kraftedende igen. Brolin, læg godt lille finte. Oh my god, det var altså en god afslutning. Han er løbet. Brolin, come on, Brolin. Tag den med dig. Chip og keeps. Hans keeps tager jo alt. Men alligevel så god. I'm out. What is going on? Hans keeps tight. I mean, stats is help for sig selv. Og mere siger jeg ikke. Oj, stik ham. Come on, Brolin. Det er nu. Det var ikke nu, nej. Det er nu! Hans keeps tight, ikke? Vi er stadig med i det her game. Come on, brother. Nej. Det kan du ikke gøre mod mig. Han scorer på kickoff. Og han er ready. Okay, Brolin. Nu er det chancen. Det var ikke chancen. Come on. Bagerst. Hvem er bagerst? Ingen tydeligvis. Kom nu, mand. Bruh. Han fandt det snart. Han tog bolden sådan her. Okay. Ej, men jeg tager på ord. Det er fuldstændig vanvittigt, det der. Altså, jeg skulle lige sige, selvfølgelig går han op og scorer lige bagefter. Der er offside. Fuck off. Og hvor er han fri. Oh my god, Nakata, hvor er du fri. Keeps løber ud. Og han tager den jo selvfølgelig. Hey, han tager den, ikke? Hey. Come on, vi kan nå det nu. Ja, come on. Fuck off, han spiller den med bare i grunden. Han spiller den bare rundt. Kom nu, mand. Hvorfor skal du være på den måde, bro? Fuck off, mand. Bruh. Men ja, det var det for den her draft. Jeg skulle faktisk ikke, hvad det var, vi lige havde lavet. Men ja, det var da meget short anyways. Jeg håber stadig, I er nødt til at se med og se mig sådan literally fucking video derop. Jeg forklarede sådan i videoen 2 minutter. Jeg havde vildt lige siddet og forklaret hele konceptet. Men ja, anyways, tak for at I så med alle sammen. Peace out.